Können. Ja, danke. Boom. Boom. Så er vi kørende. Skal meget være kørende, så tjekker jeg lige, om det her kører fint. Hvordan kører det? Hvordan kører streamen? Det er noget pis. Nå, men hej så, og velkommen til en overstream. I dag så havde jeg faktisk bare tænkt mig, at jeg skulle spille The Overwatch. Eller, det er løgn, det er løgn. Jeg havde tænkt mig, at vi ligesom skulle tjekke mig, hvad det var, vi skulle spille herinde i dag. Og lyden virker meget høj. Er den det? Er lyden meget høj? Lyden er lidt for høj. Den første der kommer ind må lige fortælle mig om lyden er lidt for høj. It's high noon. Someone call the undertaker. Smart. Nå, det er første gang team ikke er her til at starte med. Hvor er jeg på levent? Måske sagde jeg det for tidligt, jeg ved ikke hvem der kommer ind lige nu. Jamen, hej, der er den første, der kommer ind. Hvis du skriver noget i chatten, vil jeg med glæde at sige dit navn højt. Der er den første, der kommer ind, hvis du gerne vil have det. Ikke fordi jeg tror, jeg sagde fame, eller nogen vil gerne have det. Alligevel. Bare som lidt credit. For at du kommer ind først. It's high noon. Bam, bam. Der er derinde. Er lyden for høj? Så må du gerne skrive i chatten, hvis lyden er for høj. Fordi den føles lidt for høj. Så bliver skrevet meget alligevel. Hvad er lyden nu? Nå. Jamen hej til dem, der måske sidder og ser den på YouTube. Og dig, personen, der sidder og ser på stream. Hvis jeg har en god sommerferie. Eller er det bare noget af en lort? Eller har I været på ferie? Og hvor har I været på ferie hen? Eventuelt. Altså, har I været på ferie sådan langt sydpå, eller har I været... Eller har I været sådan nogle steder henne, der sådan har hjemme den? Eller har I været sådan langt ud af rejse? Det vil jeg gerne skrive. Som du selv, så har jeg været jeg har været på Bornholm. Det er så mange kulturelle steder, hvilket jeg nogle steder synes, der var dødssygt. Og andre steder var det også meget sjovt at være. Det er klart, at det anbefales. Men der er en bestemt ting, jeg vil jeg synes, det var monster fedt. Der er sådan en togbane derhenne. Hvor er det ligesom... Det bliver trukket af noget tog, eller hvad der. Det er. Sådan, ligesom, det er ligesom sådan en svævebane. Den går bare ned i vandet, og den er shit så lang. Og den er... Monster god, når lander i vandet. Og det går bare stærkt. Den var sjov. Sådan en svævebane, hvor der lønner at være. Det var meget fedt. Hvad er det som om, mit skud bugger? Når det går ned. Kan det passe? Det er bare mig.
Fanden, vi er stadig kun igen. Næste 5 minutter. Hvad sker der, mand? Har jeg for tid på den? Fordi jeg plejer at streame senere. Tænk bare, at have tidligere. Kunne det være, der kom flere views, hvis der? Nå, nu er jeg forsigtig på dem. Nå, jeg er forsigtig på dem! Det nu! Jeg prøver at skifte den til. Gennem vi. Nå, men hen på Overwatch, der er der jo... der er der kommet det her nye tema. Der er der kommet det her nye tema. Det her Summer Games tema. Som der var et meget fedt tema. Det her notion er, hvor der kommer nye skins og sådan hele tiden. Mens de gamle Summer skins, der var der for sidste år. Jeg har stadig, som jeg kan få. Jeg har også købt Nihon. Lige nu har jeg bare valgt at bruge det normale genskin. Bare fordi, at det kan jeg godt lide at bruge. Upti. Oh, hello. Hey, det er pæssigt. Hey, pæssigt. Cringe. Okay. Åh, det er min Kasper! Men det tager mig til gruppe! Nej, det kører bare. Easy, vi pranker ham. Prank ham. Jeg tror ikke, han ved, at jeg stringer. Hey, Kasper! Åh, Jesus, det er Mik. Skal vi ikke lige Discord? Kasper? Discord. Hallo? Ja, ah, much better. Ja, vi kan spille Overwatch i 58 minutter. Hvorfor kun 58? Fordi at, så har jeg fået for Orne. Hvad siger du? Hvis du kender den spiller, der hedder for Orne. For Orne, ja. Ja, det får jeg nu, for der er free weekend. Ja. Der er free weekend, så man får det gratis i 3 dage. For Honor? Altså, på Steam eller hvad? Nej, ikke på Uplay. Eller altså på Steam, ja. Kan jeg også godt få det gratis? Ja, bare i Uplay. Hvad søger vi efter? Competitive. Competitive normalt? Ja. Okay. Jeg har vundet. Fik du egentlig et platinum i går? Nej, jeg tabt. I overtid, det var stå 4-4. Ja. Så men jeg tror godt, vi kan få platinum her senere dag. Ja. Yeah. Men der er den her ting her, ikke? Ja. Yeah. Nej, never mind, never mind. Jeg fik for første gang i mit liv. Vi kan lide lidt nursing. Åh! Young Genshin. Hvad så? Young Genshin, er det ikke bare herligt? Jo, det er så herligt. Men jeg vil hellere bruge noget mat eller sådan noget. Fordi jeg synes, eller det er dårligt. Ja. Eller godt, så kan jeg bruge bare hjemme. Jeg bliver ikke her, så jeg har vundet alle mine competitive i dag. Din competitive, har du vundet dem alle sammen? Ja, vi kom back. Vi tabte ret hårdt i starten, men vi lykkedes at få dem til at komme halvvejs i deres payload.
Og det samme med Capcom, som er den halvvejs på det sidste grønne. Men på Play-Lupen, der kom vi bare hurtigt et sted, og det var du hele tiden, ikke? Og vi vandt den, ikke? Så Capture, der var det, at vi defendede, og Mercy healede os bare op igen og igen og igen. Mm-hmm. Det er det samme, jeg gjorde på Play-Lupen, der healede jeg os bare revive, hele tiden bare, ikke? Fordi vi skulle defende, ikke? Mm-hmm. Nej. Ja, men det er os, der fik den kun halvvejs, ikke? Vi fik den kun halvvejs payloaden. Men vi defendede, så de engang fik payloaden. Ja. Og så Capcom-pointet, der var det, de kæmper virkelig godt, ikke? Oh shit! Hallo Kasper! Ja? De her biler, der ikke også, hvis du gør det ordentligt med det der Saga der med hendes shield op, så kan du faktisk køre på bilerne. Ja. Lol. Det er rigtigt. Men hvad har det? Men på cash point, der kan jeg lige halvvejs, ikke? Så når de ikke mere, og vi kan køre bare fuldt ud. Fed, fed. Kan jeg bare tage Panta Volta? Ja. Hvad skal jeg spille her? Vi har en Lucio support. Jeg kan også sende jer der, eller hvis der. Nok mest, ikke på mest, men jo, vi kan godt sådan en bøj ud, når jeg er sådan her. Prøv også lige at gå lidt noget nyt nu. Hvad plejer jeg ikke at gå mest i? Fandt det der for noget? Fandt det for noget, du kan slet ikke ramme, mand? Prøv at se noget! Klar, du slår ikke hurtigt, klar. Klar! Prøv at se! Watch me, Kasper, jeg gør det. Det skal den. Det er meget godt. Min staff også meget godt, men der er ild i enden af den. Det er fucking sygt. I see fire. Okay. I need healing. No, cooperate. Jeg kommer med din healing. Hey, batter, der er Lucio. Det er meget. Jeg kan ikke gøre det der, Kasper. I'm trying. Jeg er for syg ud. Lad mig gætte her. Jeg går lige og får kæld med. Nej, jeg er død. Jeg kree. Hej, Victor. Hvem siger hej? Hej, Mikkel. Nej, det er ikke Mikkel. Det er Victor. Ja, jeg ringede min til farten til at sige, altså, han var virkelig lavet, han var sådan, halløj, jeg var bare virkelig vred, ikke? Jeg så også selv, fordi jeg sådan, der kunne have sovet videre, ikke? Survive, guys, survive! Let's go! Let go! Oh, hvad er det dig? Bam! Oh, yeah! Oh, yeah! Jeg har en lille pliske dig fra. Oh shit. Oh fuck. Mit spil frys. Oh fuck. Mit spil frys. Jeg har lidt internet lag lige nu. Kan du for? Kasper, hjælp! For helvede, kom ud, Kasper! Kasper, kom ud, kom ud, kom ud! Jeg fløj ud over kløften. I wanted you to save me. Save me, daddy. Save me. Jeg gemmer mig, så kommer jeg ned og wrestle. Jeg gemmer mig. Best day, woman. Up. Man siger ikke, at de er. Hjælp mig for helvede! Den lorte Genji, den takker dig.
Nej, han slog mig væk. Guys, contest, contest, guys, I'm on my way. Kasper, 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 Kasper. Get the hell in there. Sådan, så kører vi. Så kører vi. Kræft, der er ikke med. Vi burde have sådan en Junkrat deroppe. Jeg har næsten rush igen, så jeg kan stille mig deroppe, hvis der. Er. Oi, Soldier, kan du ikke lige sniffe til mig? Soldier, Soldier, kan du ikke lige... Søg med den. Hjælp mig! Hjælp mig nu for helvede, Henning! Ej, den er god, den er god. Hvad? Henning er lige ud til jobsamtale. Jobsamtale? Ja, hvad skal han arbejde som? Han skal arbejde som noget, det er en, der skal drifte mod byen. Kasper? Kasper, jeg synes ikke, jeg ved ikke, du skal ikke sidde og begynde at snakke om private ting nok, okay? Hvad mener du? Jamen, det er bare sådan lidt. Jeg ved ikke helt, om du har lyst til at snakke om det. Hvad er det? Kasper? Kasper, har du tjekket min YouTube-kanal? Nej. Nej, vi sidder og streamer lige nu. Vi er live. Kasper. Jeg tænkte, jeg ville prank dig. Det er en rigtig dårlig prank, undskyld. Undskyld, Kasper. Jeg er så ked af det, Kasper. Bare hold dig lige med en point ud, jeg kommer. Good. Instead of fucking the point. I'm getting ready for rest. I'm getting ready for res. Næste gang der er en hel mester dør. Jeg kan nu døde det McCree. Dræb det McCree. Dræb det McCree. Jeg fik McCree. Få Genji. Yeah. LOL. Nej. Kasper, vi helt synes, vi sidder og streamer. Hallo. Vi sidder og streamer live på YouTube lige nu. Nej. Hvad? Jo. Hvorfor? Det gør vi, Jesper. Det var fordi, jeg sad faktisk og streamede, da du ringede. Så vi sad og streamede ind i den baggage range. Hvad? Det er da rigtig god streamer. Jeg har kun været i gang i 5 minutter. Mhm. Jeg tænker, jeg vil starte easy oven, ikke? Jeg skal også teste, om det virkede ordentligt. Det er da godt for Mikkel. Nu håber vi bare, at han gerne vil have det kort for YouTube. Han har ikke noget problem med, at vi fortæller ham om, hvor fame han bliver. Og hvad var det igen, han skulle på at lave et... tror du, han har noget problem med, at han siger, der bliver offentliggjort, hvad det er, han arbejder som? Mikkel? Nej. Hvad er det, han skal arbejde som? Ikke noget. Skulle han ikke arbejde sådan noget? Fordi han sover. Jamen, hvad er det, han er til jobsagen med? Ja, det var bare for sjov. Nå, er det for sjov? Ja. Nå, jeg troede, han skulle... Han ligger og sover lige nu. Det kan da ikke gøre noget med. Jeg troede, han skulle til jobsamtale. Nej. Men det kunne godt være, at han skulle arbejde som et eller andet. Praktikant, han altså. Han er ikke gammel nok til at arbejde som advokat. Arbejde som advokat, altså. Nej, det har han jo ikke gammel nok til. Hvad fanden ved du om det? Hvad fanden ved du om det? Kasper, kom ud til kanten! Oh my god. Alle ved, skulle jeg for fanden. Hjælp mig nu for helvede! Der er en Lucio, der hunter mig ned. Det kan jeg ikke gøre noget med. Jeg er
Det er ikke min tvivl, hvis jeg svarer, at jeg ikke kan huske, hvad jeg er. Kasper, kom lige lidt tilbage, kom lige lidt tilbage. Lidt tilbage. Jeg kommer med dig, Kasper! Jeg er med dig! Skal jeg gemme mig for Brash? Gemme Brash, det er lidt stort. Jeg gemmer mig for Brash. Jeg har Soldier. Nej, jeg har næsten Brash. Og nu er det Lucio der! Lucio! Nej, jeg kan ikke nå Rush, jeg kan ikke nå Rush! Jeg kan godt mærke, jeg har lidt internet lag på grund af det, jeg streamer. Hvad? Jeg har lidt internet lag på grund af det, jeg streamer. Og jeg sad og downloadede et 40 GB spil, og jeg har ikke til det problemer. Jeg ved ikke, hvad der er, der gør. Men jeg plejer altid at lægge, når jeg prøver at downloade det, så kan jeg mærke. Gå hjem på pointet. Ja, men jeg kan lige gøre det. Good. Jeg går klar til Rush. Stadig, jeg går klar til Rush. Helt ærligt, jeg får aldrig lov til old. Hvor er det allesammen? Skal jeg komme rushing? Solo rush! I gotta play another DPS. Kasper, kan vi ikke bytte? Jeg gider ikke at spille D.Va, men jeg vil gerne spille DPS. Så kører vi, så kører vi, med Kree ned. Det er flot, der er blevet fokuset egentlig. Fuck, nu er jeg med det ult, der Genji. Jeg får seriøst cancer af ham der. Jeg bliver seriøst syg i hovedet af ham der. For han takker mig hele tiden. Det kan også være, at jeg bare skulle sidde og bare vente på, at jeg kan rush her. Jeg synes, at der var Ulysse, han var modstander af Ulysse, så det er vildt mere bange. Der blev vildt mere skud på. Er du så Ulysse, den her Soldier og den her Genshin? Jeg fik ikke Genshin med min... Og så kører vi, så kører vi. Capture. Han har sin DPS. Dræb hende! Dræb hende! Mercy, hun flyver væk! Hej, Mercy. Nej, Mercy er tilbage! Hvad fuck er det for noget?